Hvad så sammen, og velkommen til New Year, New Me. I dag er det den 2. januar, og jeg tænkte lige at sådan... Det ved ikke, lave noget daily vlogging. Nej, det bliver det så overhovedet ikke, men lave noget vlogformat eller andet, hvor jeg bare viser, hvad jeg laver, fordi... Der er sgu mange mennesker, der synes, jeg laver alle mulige spændende ting. Og så vil jeg også lige vise, at nogle dage er ikke lige så spændende som andre. Men man skal gøre det spændende, det er det, man skal. I dag er det den 2. januar, jeg var på træning. Fucking lækker lige for en overkropstræning i huset. Jeg ved ikke, om I kan se mine muskler. Den er sådan, der er faktisk også en lille fake tatovering herover. Den har jeg fået hernede. Hvis I kan se det, så har jeg fået en tatovering. Vi gerne have, at lave en video omkring, hvor jeg snakker omkring den, og hvad ideen er og så videre. Så skriv ind i en kommentar. I hvert fald, vi skal lave en aftensmad kl. 22, og jeg skal op kl. Tidligt i morgen, fordi jeg skal få et fotoshoot, som jeg også tænkte at tage med på, fordi at, så kan I se der, hvad der kommer til at foregå. Som I nok ved, Anti-X er mit eget tøj brand. Der skal lidt skub i det. Vi har ikke rigtig fået lavet noget content til det, og når man har en virksomhed, så skal man også have noget content. Så det er det, vi skal skyde i morgen, og der bliver content til jer. Der bliver noget content til Anti-X's Instagram og sociale medier. Det bliver pisse fedt. Men jeg skal lave en aftensmad, inden vi skal afsted til København i morgen. Jeg kunne godt lide at lave mange måltider på én gang, så det jeg havde tænkt mig at gøre, det var, at vi skal lave noget ris og kylling. Kæft, det lyder bare kedeligt, Jack. Er det kedeligt? Ja, det er kedeligt. Det er pisse kedeligt. Men man kan lave det fucking lækkert. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har købt gulerødder, som jeg kommer til at, sådan at rive. Sådan en grov rivning. Så kommer jeg til at putte hvidløg både til at stege kylling i, men også til at lægge ned til risene, jeg skal lave. Fordi hvis man lige kører en omgang hakket hvidløg eller knuste hvidløg ned til risene sammen med en lille klat smør, kommer til at smage 10 gange bedre. Og lidt frisk chili på toppen. Så har jeg også købt nogle lidt sesam også. Jeg har også købt nogle løg, hvad jeg skal med dem. Det skal jeg lige finde ud af, men jeg elsker bare løg. Så det skal man altså have. Citronpeber, hvilket jeg tror, jeg ligger nok lige at drysse ud over eller bruge til madlavningen. Den så jeg bare tænkte, var fed. Vi skal koge noget mad. Jeg håber, I har haft et fantastisk nytår, og I er kommet godt ind i nye år. Og jeg håber, I har fejret det med de bedste mennesker omkring jer. 2023 har for meget været lidt et spøjst år. Så nu starter vi godt ud. Ris og kylling for anden dagen af 2024. I går, det var tunge, mand. Jeg havde det pisse dårligt. Jeg har også spist chips i dag. Det jeg basically har fået, det er 2 proteinshakes og så en 1,5 pose chips. Vi er nødt til lige at cleanse systemet. Det der, det er 2,5 kilos industrikyllingposen. I strimler, ikke også? Det, hvis man skal lave nemt mad. Hvis man skal lave mad, så skal man også gøre det nemt for sig selv. Så det er 5 minutter, jeg gør. Den holder ikke 100 år, den er. Jeg ved jo godt, at I ikke ser madvideoer til ende eller til slut eller noget som helst. Så nu viser jeg bare lige hurtigt, hvad der kommer til at ske. Ryd med lidt olivenolie. Pisse lækkert. Tag en masse hvidløg. Nu laver jeg 4 portioner, fordi at, så er der mad nok. Det er stegepøl eller noget i gryden med det her. Jeg skal bare lige hurtigt switch, fordi der er rigtig meget varme på. Jeg skal faktisk ikke have særlig længe det her. Skal vi have ris til? Spærer så meget til ris, og man kører altid ris. Der kører man altid 3 dl vand og så 150 gram ris. Så cirka 1,5 dl per portion og 75 gram per portion. Og er det fordi, man er fitness, og man behøver måle maden? Nej, ikke rigtigt, men man skal også måle sit ris for at få dem perfekt. Men at man har en airfryer, men en riskoger. Salt lige også. Bum. Lidt ris også. Tænker vi til middel varme. Få den lov til at hygge sig der i cirka 12 minutter. Nu skal vi lave nogle grøntsager. Masser af frossen kylling. 600 gram. Det er cirka til 4 portioner. Det vi kører i, det bliver noget rød kajepasta nede fra Coop'en. Nej, det er Netto. Så kører vi noget spidskummen, chiliflager. Puk mig, noget paprika og noget teriyaki sauce. Så den skal bare have. Man skal ikke være bange for at krydre sig mad, så har jeg noget paprika her. Der er ikke så meget, så det tager jeg bare det sidste. Og hvis man ikke ved, hvad man skal krydre med, bare find noget, der lyder lækkert. Sådan lige sådan en teriyaki sauce her. Den skal bare have. Få blande alle det her sammen en gang, ellers bliver det bare blandet ned på stegepanden. Så tager man bare sådan en rivejern her, ikke også? Og så gør man bare sådan her. Og så river sin gulerod, ikke? Og det er bare fordi, i stedet for at man så får det der knasende gulerødder, så får man med det her mushy noget. Og det synes jeg bare, det smager meget bedre. Jeg tror, man kan putte det frisk ovenpå, men jeg tror bare, vi steger det sammen med kyllingen, sammen med løgene og sådan noget. Så det bare bliver sådan helt omgang varm ret mos. Men hvis man godt vil have lidt mere frisk, så vil jeg foreslå steg løgene, så bare gulerødden bare smuldrer der ovenpå. Prøv at stege det i dag. Det er det, vi gør. Så må vi se, om det kan noget. Det bliver fandme godt. Nu kan jeg godt fortælle jer, får du fart på. Lige en skefuld eller 2 af det her kajepasta. I hver gastronom står og tænker, hvad fanden har manden gang i? Det er da ikke selv. I mean, det ser lækkert nok ud. Det er da ikke det. Jeg har næsten lyst til at tilføje gulerødderne til sidst. Det vi gør her, det er at smøre det her på. Det er smart det der, det har jeg ikke rigtig gjort før. Men nu er man kreativ. Jeg burde næsten lige have tilføjet et eller andet form for låg på det her. Imens jeg skal have chili, det skal bare have lov til at kampe stege og blive fucking lækkert. Hvis det kan få lov til det, det tror jeg ikke det kan, fordi det bliver meget vandet. Så må man vente lidt. Dejlig wet and juicy. Just as we like it. Og det er bare det, der skal ske med sådan noget kylling, der er. Det må aldrig nogensinde blive sådan noget tørt pis. Jeg føler bare, at det skal low-key, bare lige skal vendes med det her gulerod her. Lige så det får taget den der... Så bliver det lidt blødt. Ellers skal det ikke have så lang tid. Så er det fandme tid til anretning. Det har kun lige fået lige et par...
minutter. Der er risen her. De er gode, de er gode. Der skal være mere hvidløg, tror jeg. Så har man lidt et dyr, og så tager en mayo, og så tager man den her sriracha her. Nu har vi lige været ved fitness, så det er sriracha, vi kører med. Lidt af det udover. Der mangler lidt farve på, det bliver meget rødligt det her, men det er fint nok. Det er ikke farven, der gør det. Skal vi prøve at jogge i ham? Nå, omgang fitnessmad her. Klokken 10:30. Det smager godt. No surprise. Er det fordi, det er sådan det bedste måltid, jeg har lavet? Overhovedet ikke. Der er rigeligt med smag i. Ikke fordi, det er sådan mega... Det smager nice. Der er lidt riv i. Det er også godt i forhold til, hvis man har kredsen der på chili, fordi det er chili. Så det er noget tid siden, jeg har vlogget, så mit kamera gik ud, mens jeg var gang med at optage det. Men maden smagte godt, og en lille madpakke der, og tog en bagved, så det er jo bare perfekt. Jeg skal have pakket. Det bliver i morgen, fordi jeg skal fucking i seng. Det var en lang dag. Jeg hopper i seng, men vi kan godt lige blive om det værste i verden er, ikke også? At man sådan, okay shit, jeg skal i seng, fuck, det bliver godt. Og så har man været i gang med at vaske sengetøj, og så skal man til at putte det på. Så man bare ikke. Oh, by the way, Fortnite-jakken. Den har jeg fået en ny af. Ja. Prøv lige tjek. Den der blå kontra den her blå. Jeg skal min bollekamera med. Der er snevejr udenfor. Der har vist været snestormvejr eller sådan noget i nat. Crazy, vi får det i januar måned. Så vi er klar til at tage til København nu. Klokken er, jeg er ikke på, men klokken er lige snart 8. Der er, ja, som sagt snestorm. Og det gør nok. Fuck, den er tung den her. Det gør nok, at min fly bliver lidt forsinket, hvilket er lidt røv, fordi jeg skal være der klokken 10, tror jeg. Og senest klokken 11. Det er simpelthen et mirakel, hvis det fly her, det flyver. Holy shit. Først er koldt, for først der er så meget sne. Det var ren glatbane på vej herude, ikke? Det er sådan ret sjovt, men jeg tror ikke, det er så sjovt, hvis der er mange biler. Det er jo sådan noget onsdag morgen, tror jeg. Torsdag morgen. Og der burde jo være biler på vej, men der er ingenting. Jeg tror, at folk de har fået at vide, at de skal blive hjemme. Medmindre de skal ud og køre. Og jeg er sgu lidt bekymret for, hvordan flysituationen lige ser ud. Det var sådan skørt derovre, lige ude at se. Jeg ser flybanen engang. Jeg skulle være der klokken 11 senest, og den er 10 minutter nu. Så skal jeg til at betale rigtig mange penge på en taxi for at komme derude. Ikke lige mega optimalt, men fuck, hvor ser jeg. Intet sne, så er jeg bare sådan noget 20 cm i Aalborg. Jeg overvejer faktisk, om jeg skulle køre i dag, men jeg tror, det er meget godt, at jeg ikke gjorde det, fordi så er jeg kørt nok fast på motorvejen, tror jeg. Det er nej, der er sådan alt transport, der er vist aflyst for Aalborg også, udover lige fly, men sådan noget busser og sådan noget der, de sejler bare rundt på vejene. Jeg er blevet smidt af et eller andet sted ude i nordvest. Og jeg ved ikke om det her. Det ligner lidt, men der er fitnesscenter derinde. Og vi skal ikke træne. Så jeg er lidt konfus. Til at lave første shoot nu, og vi skal åbenbart... Jeg skal komme ind med 10 mennesker i en kuffert. Total klovnebil arrangement. Det bliver fucking fedt. Hey! Så er der fandme mad. Jeg synes, jeg har det gået godt i dag. Ja, hvem kommer det på stream, det her? Det kommer på YouTube. Yes! Det skal I fandme glæde til at se der, det bliver godt. Lokation P-hus. Vi skal skyde ind i depotrummet. Er det herinde, eller derinde? Nej, så går jeg ind. Åh, god tæppe herinde også. Det dufter af penge herinde. Dufter af beton. For det første, fuck var det koldt. For det andet, vi har ramt lækkerheden. Og det har vi ikke. Jeg glemte at optage i går. Vi var i gang med at lave fotoshoot jo. Men så kom jeg bare tilbage på hotellet. Det gik fucking godt i går faktisk. Vi fik nogle fucking fede billeder, og jeg glæder mig til at komme ud. Har ved at tjekke antixclothing.dk ud. Det er til tøjmærket. Det bliver altså alvorligt sejt her i 2024. Men ja, jeg sovede på Tivoli Hotel i nat. Ganske udmærket hotel. Nu skal jeg ud til TV2. Tror jeg. Det er i hvert fald TV2 Dato, det er den bedste podcastformat, de har. Åbenbart. Hvor jeg skal snakke om indsamlingen og lidt mentalt helbred og så videre. Så det bliver nice, og jeg er lidt fattig, så jeg tager bussen nu, og i stedet for en taxi. Det er ikke også meget klogere, for jeg betalte 400 for den her fucking taxi går, det gider jeg ikke at gøre igen. Især når jeg er i god tid, så er der ikke nogen grund til det. Men fuck, hvor der koldt, mand. Hvad sker der? Prøv at tjekke det vejr her i København. Det var ikke så slemt her i går, men i Aalborg er det vist endnu slemmere, så det er op ad bak. Jeg skal have hænderne i lommen, så jeg stopper med at vlogge nu. Kæft, mand. Jeg tror lige i dag med... snestorm og røg og sådan noget, så bliver det sgu nok lidt. Jeg kan da godt lige lave en snestorm-konfrontance derinde. Lige være manden i marken oppe i Aalborg. Jeg lander om 2 timer, så det er fint. Vi er lige blevet færdige med optager, det er blevet pissefedt. Og hvad dato er det i dag? Det er den 4. Det udkommer cirka efter det royale ting. Før eller efter.
efter. Så cirka før den 14. januar ish, 13. 14. januar. Og det afhænger af, når den video her kommer ud. Det kan være, der er link herunder. Så tjek linket herunder. Jeg skal hjem nu i hvert fald. Og jeg får ikke lov til at komme ind i det seje studie der. Jeg kender faktisk ham, der har lavet de LED-skærme der. De der kæmpe store paneler derinde. Det er en af mine viewers faktisk. Så det er alle mennesker, der følger med. Skud ud. Ja. Podcasten, den gik fucking godt. Måske længe ned i beskrivelsen, det skal jeg lige finde ud af. Jeg har fået noget kyllingebowl her fra Olli Olli. Der har fået det med laks, men jeg synes simpelthen, den er så dårlig, når de bare smider sådan noget rå broccoli. Det er lidt det samme det her, bare med noget bønnespir og lidt goma dressing. Jeg håber, I synes, det var fedt at følge med. Jeg føler, jeg glemte op til halvdelen af det, men det skal nok komme en god vlog ud af. Jeg laver flere sådan nogle korte, små rejsevideoer her. Skriv gerne en kommentar. Så må I have det godt. Husk at følge med på TikTok, Instagram, subscribe til YouTube her. Lækkerier. Ses i næste video.